Okay, vi skal fortælle om Iliadens 22. sang, og jeg vil starte med at fortælle et resumé. Vi hører om Hektor og hans forældre, og Hektor han vil gerne... Er det ikke rigtigt nok? Prøv bare Og fortsæt. Hektor han vil gerne gå i krig mod Achilleus. Men hans forældre de vil ikke have ham til at gå i krig, fordi at han skal være arving, og han skal føre deres slægt videre, og de mener også, at folket har brug for ham. Men Hektor han vil stadigvæk i krig mod Achilleus, så han tager uden for murene i byen for at rejse hen til Achilleus. Og når han så møder Achilleus, så har han sådan en meget fin brynje eller rustning på, så Hektor han bliver helt vildt bange for ham, og begynder så at løbe væk fra ham. Og så Achilleus han jager ham så 3 gange rundt om byen. Og den her kamp, som de så er gang i, den guderne de kigger ned på Achilleus og Hektor, og så overvejer de sådan, hvem der skal vinde slaget. Og de bestemmer sig så for, at det er Achilleus, der skal vinde. Og herefter der tager Athene sig ned på jorden til Achilleus og Hektor, og han klæder sig ud som Hektors bror, som hedder Deiphobus. Ja. Og så giver ham ligesom sådan godt mod og siger, hey, du skal nok klare det og sådan noget. Og så når Athene har gjort det, så går hun hen til Achilleus og fortæller, at han skal dræbe Hektor, og at han ikke skal være nervøs, fordi at han nærmest allerede har vundet, eller de vil hjælpe ham med at vinde den her kamp. Og Achilleus og Hektor, de går så i krig, og Achilleus han sårer Hektor meget. Han sætter et spyd igennem hans hals. Han dør ikke på det tidspunkt, men han er meget såret. Og Hektor han når så at sige, at han gerne vil have, at hans lig skal bringes til hans forældre. Men Achilleus han vil så give hans lig til hundene. Ja, og så bliver Hektor dræbt efter det her. Ja. Og i teksten der kan man også finde en del billedsprog, som ligesom er med til at farve den her tekst, og med til at give og skabe stemning. Og vi har så fundet 3 eksempler på sammenligning. Der er selvfølgelig flere i teksten, men nu har vi bare lige valgt at tage dem her ud. Det første det er i vers 93-94, hvor at Achilleus bliver sammenlignet med en slange. Og der står, som en slange på liden, der bier på hyrden i græsset. Den anden sammenligning det er vers 139-140, hvor Achilleus bliver sammenlignet med en høg. Og der står, ligesom høgen på bjerget, den hurtigste fugl under solen, rask i susende fart, sætter efter en ængstelig due. Og det sidste eksempel, det er vers 134-135, hvor lansen bliver sammenlignet med brændende ild og solen. Og der står, fra bronzen han bar, stod lyset i strålen, som fra en brændende ild eller solen, der steg af havet. Yes, og så har vi valgt at fokusere på nogle forhold i teksten, og der har vi så valgt mellem to forhold mellem 2 versioner. Og det første forhold det er mellem Hektor og Achilleus, og det andet forhold det er så mellem Athene og Hektor. Og i det første forhold mellem Hektor og Achilleus, der er forholdet jo som der er oplagt meget dårligt, fordi de kæmper for hver deres folk. Men generelt så er Hektor faktisk meget bange for Achilleus, og det her det kommer så ved udtryk ved et citat, hvor han siger, Hektor så ham og gøs, og derfor måtte han ikke længere at holde stand, men flygtede fra porten i rædsel. Så der, kan den fortsætte? Okay, så der kan vi ligesom se, at Hektor han er helt vildt bange for sådan Achilleus, og Achilleus er jo ikke umiddelbart bange for Hektor. Fordi de ved begge to godt, hvem der er den bedste kriger. Men alligevel så skal Hektor hele tiden sådan, holde sig selv op på, at han skal gå i krig med Achilleus, og skal sådan, tage sig sammen til det. Og så er der heller ikke så meget respekt i deres forhold, fordi at der er hele tiden den her samtale med omkring, hvem der skal have livet efter kampen. Fordi Hektor han egentlig også godt selv ved, at hvis han dør, eller at han har lidt forberedt sig på at dø, så han vil gerne have, at hans forældre skal have livet, men det vil Achilleus ikke gå med til. Han vil hellere have, at livet, altså at Hektor, skal fodres til hundene.
Og det viser så sådan en mangel på respekt i deres forhold. Og så er der også generelt med, at Achilles faktisk hader Hector, og det her med, at de ikke kan lave en ed sammen. Og der har jeg jo et citat, der hedder: Hector, tal ikke til mig om ed, dit afsindige afskum. Lige så lidt der er ed mellem menneskevæsener og løver, eller forståelse findes imellem ulven og fåret, mellem de dyr, der er skabt som hinandens evige fjender, lige så let kan vi blive venner og slutte en edspagt. Så det viser ligesom, at Achilles han ikke vil lave en ed med Hector. Og så er der et andet forhold, som der er imellem Athene og Hector, og det er jo som sagt en gud, som der har et dårligt forhold til Hector, fordi at hun vil gerne have slået Hector ihjel, hvorimod hun så er på Achilles' hold. Og det gør hun jo så ved det her med at snyde Hector ved at klæde sig ud som Deiphobus, og fortælle Hector, at de skal drage i krig sammen mod Achilles. Og Deiphobus, det er jo så Hectors bror her, som der lige pludselig står ved siden af ham ude i ørkenen, eller hvad det er dernede, og har bevæget sig uden for murene. Og det tror Hector så på, og får så den her styrke her tilbage, og genvinder troen på, at han skal i kamp mod Achilles. Men rent faktisk så var det jo bare Athene, som der har snydt Hector. Og det gør jo så også, at Hector han drager i krig mod noget, som han ikke kan vinde, da Athene jo rent faktisk er på Achilles' hold. Og det ender så med, at Hector han som sagt bliver henrettet, eller ikke henrettet, men han bliver slået ihjel af spyd af Achilles. Og det viser så, at det er et meget dårligt forhold, der er imellem Athene og Hector. Og det var vel faktisk bare det.